Troels, nu lager det mod enden, både året og din tid i Brøndby IF. Har du en kombineret jule-farvelhilsen til fansen? Ja, det har jeg. Allerførst, dybfølt tak til alle, der accepterede mig i det store fællesskab, Danmarks bedste og største. Det har været en uforglemmelig oplevelse. Tak for det. Fodbold er jo også et spørgsmål om at tro på det og håbe på det bedste. Jeg håber, vi er lige så meget over i troen, som vi håbede, men tænk, hvad der kan ske, hvis vi vinder i foråret. Tænk, hvad vi var igennem i efteråret for at forberede en fantastisk slutspurt. Jeg håber, I holder snuden i sporet og motoren i vandet. Nu skal vi fandme gale med at have gjort det her til en lige så god sæson som de andre. Og det kan det blive med, for mig at se, en medalje og en pokalfinale. Så held og lykke med det, alle os Brøndby folk. Ja, rigtig glad i jul, Troels. Tak i lige måde.